Amdi Wachowski er hundeekspert. Amdi er desuden i telepatisk kontakt med dyr og forstår, hvad de siger. I dag får Amdi besøg af Birte Palle og hunden Ramos. Ramos virker apatisk og ulykkelig. Hejsa. Hejsa, Amdi. Jeg hedder... Nej! Lad være at sige noget. Lad os lige sætte os ned en gang. Nå, for satan, ja. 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 Hej, Ramos. Lad mig så høre en gang. Hvad siger du? Hå? Nå, ja. Ramos har lige fortalt mig, at du hedder Birte Palle. Nej. Jo, det er rigtigt. Jeg kan snakke med dyr. Altså, vores problem er jo, at Ramos virker usandsynligt dvask. Simpelthen så dvask, ikke? Og som ejer, så er man jo ganske bekymret for, at det er en selv, der er problemet, ikke sandt? Det, man skal gøre, det er, at man skal give Ramos en klar og kort kommando. Det kan for eksempel være, Ramos rejser op. Ramos rejser op. Det gør han ikke. Så er det så, at man bruger kommandoen. Puha! Puha! Ramos, rejs dig op! Nej. Så prøv du en gang at sige det. Skal jeg? Ja. Puha! Puha! Og hvis disse gentagende kommandoer ikke afføder en reaktion for hunden, så bliver man nødt til at bruge en anden teknik. Nu kan det godt være, at jeg virker en anelse umobil i min højre skøjte, men rent faktisk kan den udrette små mirakler med sådan nogle hundebasser her. Nej! Nej, jeg var jo nødt til at stole på Amdi, ikke sandt? Faktum var jo, at Amdi skulle aktivere Ramos. Men lige siden, at Ramos blev sparket i hovedet, så har han ikke været ved bevidsthed. Det er meget muligt, der har været kamerahold, men de er her altså ikke nu. Og jeg skal have de 5.000. Jamen, min hund er jo bevidstløs. Det er jeg sådan set ligeglad med. Det er 2 sessions af et kvarter. Det er 2.500. Lige med 5.000. Nu. Jeg må jo ingen omstændighed betale 5.000 kroner. Du... Puha! Jamen, du kan... Puha! Nej! Nogle gange, når jeg har en kæreste, så bliver jeg sådan lidt fræk.